Det, der er specielt ved os, det er, at vi kan fortælle jer hele historien fra muld til mund. Vi kan fortælle hele historien fra både det markbrugmæssige, lige fra kernen kommer jorden, til den gror op, til vi har høstet den, tager den ind, renser og tørrer den, maler den på stenkværn, pakker den, til vi sender den ud til jer. Der kan vi fortælle hele historien. Det er det, vi kalder fra muld til mund. Meinerts Mølle er specielt i og for sig, at vi er et familiedrevet landbrug. Vores virksomhed har en familiær teamånd. Vi arbejder sammen om det her projekt. Vores medarbejdere er ikke blot nogen, der møder ind fra 7 til 4. De har det helhjertet. Vi er et stærkt team i dag af 10 fastansatte, der indgår for møller, kontorer, markfolk. Og det er bare fedt at være her. Det fede ved at være landmand, og det vi egentlig lever for at stoppe for og har det sjovt hver dag, det er, at vi er et med naturen her, og efter vi blev økologer, så er man endnu mere et med naturen. Altså, da jeg gik på landbrugsskole, der lærte jeg jo at slå op i en kemibog og køre ud og sprøjte en ukrudt eller en sygdom væk. Så derfor så måtte jeg have fat i min farfars lærebøger. Det var inden der var kemi. Der havde man 7-marksskift, og der tilrettelagde man det med at så de rigtige afgrøder i den rigtige veksel ude i marken. Og så kunne man undgå en masse sygdomme, en masse ukrudt. Det er meget sjovere at følge naturen og arbejde med naturen. Alt, hvad vi har, det er til låns. Derfor så bæredygtighed for os, det er, at vi passer på vores marker. Vi tænker os om hver eneste gang, vi gør noget med jorden. Hver gang vi planter en afgrøde. Har den noget godt for den næste afgrøde, der også kommer, eller er det bare en ego-afgrøde, der gør, at den stjæler alt, der er tilbage i jorden? Det kræver hele tiden, at vi passer på. I et økologisk sædskifte eller generelt et sædskifte har man brug for ikke kun at tænke på den nuværende afgrøde, som vi kigger på her. Det her, det er ølandshvede. Men for at sikre, at vi har et sædskifte, der fungerer, så skal vi også have noget, der ligesom laver noget til den næste afgrøde. Ellers er det det, vi kalder ego-afgrøder. Her, der har vi strilet kløver ud i bunden, netop her. Det her, det er rækdyrket, så vi faktisk kan rense imellem rækkerne for at kontrollere vores ukrudt. Ukrudtet her er der stadig en lille smule af, men ellers er der jo flot rent, og kløveren her har masser af lys. Lyset til kløveren gør, at den fikserer frit kvælstof og binder det i jorden ved hjælp af nogle meget detaljerede, noget der hedder mikroorganismer. De her knoldbakterier, der sidder på kløveren, fikserer simpelthen den frie kvælstof, vi indånder hver dag, ned i jorden. Det binder efterfølgende til næste afgrøde, som planten så kan optage og blive stor. Lige så vel som vi har brug for at spise rugbrød hver dag, så har den brug for kvælstof. For mig er det egentlig slet ikke det vigtigste, at det er økologisk. Det er vigtigt, det er økologisk, men det er den kvalitet, vi kan lave, den ensartethed og den sporbarhed, vi kan lave i det. Det er det vigtigste, men sammen med økologien, så bliver det noget stort. Bæredygtighed, det er jo meget, meget bredt spektrum og et meget, meget bredt budskab også at sende ud. Vi har valgt at se det sådan, at man skal hele tiden til en kredsløb, man skal hele tiden til en synergier. Hvordan hænger tingene sammen? Det, man tager fra jorden, skal man også huske at give tilbage igen. Så vi tænker hele tiden på, hvordan holder vi det her bedst kørende. Alt det affald, vi laver nede i møllen i form af støv og mel og avner og emter, alt det, der kommer fra, når vi renser korn og kører hele processen, alt det bruger vi til at lave varmt vand, vi kan tørre vores korn på, og vi kan varme alle vores bygninger. Vi har også lige købt nye traktorer, der kan køre på 100% bioolie. Så på den måde, vi tænker meget på, at den der med, jeg tænker tit på de olympiske ringe, der går ind i hinanden i forskellige farver. Og den bæredygtighed, der er i, at man kan gøre noget neutralt, at
det, man forbruger et andet sted fra, det producerer vi selv. Og det tænker vi hele vejen igennem. Vi tænker på energi, vi tænker det på proteiner, vi selv laver, vi tænker det på de næringsstoffer, der skal bruges ude i markerne, at dem producerer vi også selv. Så for os er det bæredygtigt. Det er ikke bare med at være CO2-neutral, men det er hele paletten med alt det, man griber ind i, når man producerer et eller andet. Det skal man kunne gøre neutralt. Stenkværne, det er jo faktisk den gamle metode, vi har taget op igen. Hvis man forestiller de gamle møller, som stod med vingerne og faktisk blev drevet via vind, jamen så har vi i stedet for vinden, så har vi installeret vores dejlige solceller op til at drive vores møller hernede. Vi har simpelthen taget de gamle sten og puttet ind i et nyt koncept, så det er de gamle metoder et nyt setup. Og det gode ved det er jo faktisk, at selve metoden, den måde man bearbejder kornene på, det er meget skånsom. Det vil sige, at alle de proteiner og al den, skal man sige, aminosyrekæde, de bygger op af, de bliver eksponeret lige så meget, når man gør det via en kold formaling på en stenkværn. Det ender også i, at man har alle de gode skal- og kimdele i sidste ende, som er med til at lave et 100% fuldkornsprodukt, som er sundt for os at spise i sidste ende. Meinerts kan stå inden for alt, hvad der sker, og det kan I mærke i det produkt, I sidder med. Vi elsker at være landmænd, og vi elsker at producere fødevarer. Og det er det, Meinerts går ud på, det er at producere kvalitetsfødevarer altid.